Kører den? Vi kører. Nu er vi klar. Jeg spiller med den arm igen. Hvorfor laver jeg det? Der forholder jeg det. Nej, jeg skal ikke sige virkelighedsverden igen. Måtte du da gerne? Nej. Hvorfor? Fordi så bliver det sådan et drukspil igen. Var det på fronten, eller via... Hvor sidder den henne? Ja, det lader vi. Vi kører bare videre. Du har, hvad fanden er det, jeg siger? Rigtig mange. Ikke rigtig mange. Termometer, som I må... Og hvad man skal være opmærksom på, når man arbejder med sådan nogle banditter. Sparker du til stativet? Sour face. Hej, velkommen til Sjov og Spas på tavlen med tegneshow. Hej, om igen, om igen. Den tager vi lige om. Jeg begynder at få sådan en Thomas Rode stemme. Man kan jo... Ej, stop, stop, stop. Om igen. Og... Et... Ej, der var en til. Fuck! Regulator. Jeg skal ikke stå sådan her vippe. Så kan man enten gøre det ved... Ja, det ved lidt. Jeg vil nu vise, hvordan man... Hvis du vil vide mere, så giv mig en kald.